Jeg hedder Lasse, jeg er 38 år gammel og har haft type 1 diabetes i cirka 2 år. Jeg arbejder som seniorinstruktør ved Mærsk Træning og bruger min dagligdag på undervisninger. Rejser en del til Østen og med vurdering af kompetencer og folk osv. Diabetes. Ja, mit liv fra før diabetes, det er egentlig meget lige med det, jeg har nu. Jeg har ikke oplevet de store forandringer. Jeg bruger stadigvæk masser af aktiviteter og laver masser af aktiviteter sammen med min kone. Vi rejser, gåture, cykler. Vi har 5 katte, som vi bruger en masse tid på os. Så selve forandringen i mit liv har egentlig ikke været ret stor eller markant. Sådan livet omkring min diagnose, det var jo egentlig sådan lidt en selvdiagnose. Jeg fik nogle symptomer på, som egentlig var rimelig markante, så det blev en Google-tur, hvor jeg så fandt ud af, at det var høj indikation på, at jeg havde type 1 diabetes. Og så blev jeg egentlig konstateret ved min læge igennem blodprøve og blev indlagt i forbindelse med det, og havde stor støtte fra min kone, som også var med på sygehuset i forbindelse med opstarten af det hele, og fik kontaktet mit arbejde. Og de sagde, jamen, tag nu den tid, du skal bruge, så jeg har egentlig haft stor støtte fra familien og pårørende igennem hele forløbet og min arbejdsplads. Jamen, mit liv i dag, det er egentlig meget lige det, jeg havde førhen. Jeg har en fortid i forsvaret og har været ved Mærsk i 15 år, så min indstilling til tingene er egentlig, så længe at vi ikke dør af det, jamen, så kommer vi nok videre. Jeg er klar over, at mange andre de har nogle andre udfordringer i forbindelse med det. Men mine udfordringer til daglig, det har jeg simpelthen ikke noget af. Jeg har lige så meget rejseaktivitet og aktivitet i mit liv, som jeg havde førhen. Og det gør egentlig bare, at jeg lægger ikke mærke til det. Det er ikke en sygdom for mig, det er en del af mit liv, og det er en del af den, jeg er nu, og det har jeg fuldt ud accepteret. Et godt råd fra mig til en, der lige har fået diagnosen, det er at gøre nu brug af de netværk, du har, familie, venner, sygehus. Også hvis du føler, at der er noget galt, men ring til sygehuset. Brug Facebook-grupper, har jeg lært i hvert fald, at der kan findes rigtig, rigtig mange gode råd derinde, og folk de kan hjælpe hinanden. Selvfølgelig er vi alle sammen forskellige med diabetes, men der vil stadigvæk være nogle råd, der kan hjælpe hinanden. Og det vigtigste råd, jeg kan give, det er, tag nu ejerskab over din sygdom. Lad være med at lade diabetes styre dig, men styr din diabetes selv. Det er det bedste råd, jeg kan give.